Godt. Jeg vil gerne bevise hovedsætningen, altså en arealfunktion af en stamfunktion til f, altså a-mærke x er lig f af x. Jeg stiller det krav, at f det er kontinuert. Og lige for at forklare, hvad det betyder, så har jeg opskrevet definitionen på, hvad f af kontinuert betyder, og det er, at f af x går mod f af x 0, altså for x gående mod x 0. Og hvis jeg også lige skal definere, hvad arealfunktionen er, så hvis vi har den her graf her, og jeg har mit k her, så mit faste tal, x, mit varierende tal, så kan min arealfunktion regne ax, altså arealet ud under grafen, samt k til x. Godt. Jeg vil gerne starte med bevis. Og for det bevis, der har jeg stillet to krav. Det er, at x er vilkårlig definitionsmængden, samt f er voksende og positivt. Så jeg tegner min graf med mit k, mit x0 og mit x. Godt. Jeg starter ud med at tage arealet fra k til x, altså fra meget, så der står a af x. Men det er for meget, som jeg sagde, så skal jeg trække noget fra, og det bliver k til x0. Så jeg kommer til at stå a minus x0. Godt. Så tager jeg mit lille areal her, som hedder fra højden f af x0, som jeg skriver her, f af x0, gange bredden, som er x minus x0. Godt. Så tager jeg denne gang mit store areal her, som i det tilfælde her har højden f af x, og samme bredde. Godt. Så dividerer jeg igennem med x0, x minus x0 i alle led, så jeg kommer til at stå f minus x0 minus a x0 over f minus x0, og her kommer til at stå f af x. Godt. Jeg tager så et nærmere kig på min differenskoefficient her, som lyder a af x og x minus x0. Godt. I den situation for x gående mod x0. Godt. Og da jeg ved, og da jeg stiller det krav, at f er kontinuert, så ved jeg, at det betyder, at f går mod f af x0. Og da jeg kan se her, at min differenskoefficient ligger mellem, så må min differenskoefficient altså også gå mod f af x0. Godt. Ud fra det kan jeg så konkludere to ting. Og det er, at da jeg ved, at min differenskoefficient den går mod et fast tal, så er a det er differentiabel i x0, og a-mærke af x0 er lige f af x0. Godt. Da jeg stillede det krav, at x0 det skulle være et vilkårligt tal, så gælder det her for alle x'er. Så det vil sige, at a det er differentiabel i x, og at a-mærke af x er lige f af x. Godt. Hermed har jeg så bevist, at arealfunktionen er en stamfunktion til f, altså mit a-mærke af x er lige f af x. Det er det, jeg har til at slutte. Godt. Så vil jeg gerne benytte og vise, at jeg kan bruge integralet til at udregne mit areal under grafen. Så vi tegner igen. Her hedder det a og b, og jeg kalder denne gang mit areal for m. Så da jeg førhen har fundet ud af, hvordan jeg udregner areal under grafen med hjælp af arealfunktionen, så kan jeg skrive, at m er lig en stamfunktion til b minus en stamfunktion til a. Godt. Så vil jeg gerne benytte integralet, som lyder, at b til a f af x, det er x. Godt. Og at definitionen på en integralet, det er en stamfunktion til b minus en stamfunktion til a. Men da jeg allerede for førhen kender en stamfunktion, så kan jeg indsætte den, så jeg kommer til at stå a, stamfunktion til b minus en stamfunktion til a. Så kan jeg se, at det her og det her,
Det er det samme. Altså kan jeg skrive m her. Og hermed har jeg så bevist, at jeg kan benytte integraler til at beregne areal under areal.